På Hawaii ligger Stairway to Heaven, som er en gammel trappe, der blev bygget under 2. verdenskrig. Det er en virkelig populær vandrerute at gå, fordi den er så ekstrem, og så er udsigten fra toppen fuldstændig fantastisk. Der er bare lige det problem, at den er max ulovlig. Fordi trappen er fra 2. verdenskrig, så er den virkelig slidt og faldefærdig, og derfor har den været lukket for offentligheden i over 40 år. Men hvis man er dum nok til at prøve at gå den alligevel, så skal man først lige snige sig igennem et boligområde og en meget tæt jungle, alt imens man prøver at undgå vagterne. For bliver man taget, så får man en bøde på 6.000 danske kroner per person. Og derudover, så kan man også komme i fængsel. Mindre detaljer. Der er to ruter for at komme derop. Enten så kan man tage den ulovlige vej, eller så kan man tage den lovlige. Vi parkerede bilen ved den lovlige, og planen var at tage en Uber hen til den ulovlige start, og så gå ned ad den lovlige bagefter, så vi kun skulle gøre noget ulovligt én gang. Genialt. Så nu står vi her, har lige parkeret bilen, og venter på vores Uber hen til starten af den her sindssyge vandretur. Og han kommer der simpelthen. Vi starter lige turen lidt dårligt ud. Nøglerne er blevet smækket ind i bagagerummet, men man kan ikke åbne den op udefra. Så hallo. Han skal kravle ind i bagagerummet og finde dem. We just locked our key inside the trunk. Jeg dræber en eller anden snart. Are you guys from Denmark? Yeah, we are. Really? Could you hear that? Yeah. Wow, crazy. And that's just from Netflix. I watched The Rain. Ah, oh, The Rain. So I like kind of like hear the accent. I was like, hey, they sound like they're talking That's so funny. But yeah, we are. Sounds right, funny. Nice. Yeah. Så er vi klar. Vi har det hele. Sorry for that. Oh no, I thought you guys were stuck. Det er ved at være nu, venner. Vi er lige ved at komme derhen til, hvor det starter, og jeg har godt mærket, at det begynder at kilde lidt i maven nu. Vi er lige kørt forbi den. Den så lidt stejlere ud, end vi lige havde forventet. Mit hjerte begynder også allerede at sidde op i halsen. Føj for den lede. Kameraet bliver altså pakket væk nu, venner, og så tager vi i stedet for GoPro i brug, indtil vi er i sikkerhed inde i buskaget. Ja, see you. Lige her. Hva? Vi skal gøre det så. Så du var stejl på. Den ene streg, jeg kender, det er den. Ja, så skal vi ned over den der også, og så løbe. Hvad siger vi? Så skal vi gøre det. Ja. Nu skal det her gå stærkt, nu skal det her. Åh, sådan stærkt. Mamma, han faldt allerede. Mamma, slog du dig? Ja. Jeg skal ned her. Kom nu. Hvad fanden er der sker? Hvem er det, han mistede sådan nogen sådan der? Så er vi her. Det er lort. Folk har kastet 100 jakker på, som ikke kan holde op. Så må jeg højere her. Ind her. Det er hegnet. Det er så sindssygt glat. Må jeg lige prøve at se min bil? Jeg tror, vi skal ned under det her måske. Jeg er lige ude her. Hvad? Ned under det der. Skal du ned? Vi holder der. Det er ikke så meget andet. Åh. Nej, nu kommer vi ud her. Shit. Endnu et hegn, momme. Okay, for nu er der, vi også helt stille. Momme, der er lukken her. Det her, det er fuldstændig lukket område. Det hele kan også bare være spoleret på et splitsekund, hvis der er nogen, der ser os. Og vi bliver fanget. Der har regnet hele dagen. Det er den dummeste dag, vi har valgt det her på. Er det en her? Og venner, nu smider I eddermame et stort subscriber like, hvis I ikke har gjort det endnu. Det her, det er for sygt ærligt. Vi kan ikke komme igennem der. Han kan ikke sige, hvor jeg er henne. Ja tak. Vi er der. Starten er der. Og vagten er lige der. Og lad os så finde den trap. Det er virkelig svært at finde. Virkelig, virkelig svært. Ja tak, ja tak, ja tak. Vi er der næsten nu, tror jeg. Vagten kan være over det hele. Hvis han kommer og tager os, han skal lige fange os først. Det kan han ikke, men i så fald han skulle gøre det, så får vi sgu en stor bøde. Der er den fandme. Er der ikke noget ej der? Hjælp mig. Tak. We fucking did it. Venner, vi gjorde det. Det her er det sygeste, venner. Vi ryster fuldstændig. Vi fandt trappen. Uden nogen vagter, noget politi eller nogen hunde kom efter os. Fuld.
fuldstændig sindssygt, det terræn, vi går igennem. Og som I kan se der har vi altså vejen, som vi kørte på, da vi kørte forbi. Hold nu op, vi blev sat helt dernede, det derude, hvor vandet er. Og nu er der kun 4.000 trin til toppen, til himlen. Man siger, at når man ligesom har fundet trapperne, så er der 2 timer tilbage. Let's go. Boom. Der er det vildeste, jeg prøvede, venner. Overvej lige en stejl på, der hernede her. Man skulle virkelig gå sådan her og holde virkelig godt fast. Man burde have seler på. Og det her, det er langt fra det stejleste stykke. Det bliver meget, meget værre. 1, 2, 3, 4, 16, 200, 17, 200, 18, 200. Normalt så er jeg heller ikke så meget til højde og ulovlige ting og sådan noget. Ja, Palu han råber, det er fuldstændig latterligt. Og normalt er jeg heller ikke til sådan nogle ting her, hvor det er faldefærdigt, det er stejlt, det er højt. Men lige så snart politiet så er indblandet, så er jeg trods alt mere bange for dem. Og nu er vi kommet forbi det værste. Nu skal vi bare overleve hele vejen op. Vi er i hvert fald på vej. Det går lige op her. Føj, og vi har ingen sæl på, det er sygt det her. Kom, mamma. Kom. Det er ikke stejlt. Det er bare en lille bak, ligesom dem vi har hjemme i Danmark. Jeg skal have en fra videre sands, venner. Og det er min lårbasse også. Jeg forstår godt, hvorfor den her den er lukket, venner. Jamen altså, jeg kan blive ved med at sige det. Det er jo sygt det her. Det er en lodret klippevæg, vi går op ad. Med trapper fra 2. verdenskrig. Ej, nej. Det er gået i stykker heroppe gelændret. Og se her. Føj for den lede. Hold da kælderen lukket. Nej. Den vipper den der. Jeg forstår godt, hvis I også er bange hjemme i stuerne. Det her det er den mest rådende, jeg nogensinde har prøvet, og de her sko her, de egner sig slet ikke til at gå på en trappe, hvor jeg går på ydersiden af den. Pas på! Man er lidt skræmt, når man går der. Nej. Det er bare ligesom, at skal rense tagrand derhjemme. På et stillads, som der heller ikke står helt stabilt på grund af blæsten. Okay. Men jeg kan sige, at vi har aldrig nogensinde været tættere på toppen. Nej, det er rigtigt. Vi er på rette vej, kan man også sige. Føj, det der med, man ikke kan se i toppen. Så får vi en god overraskelse på et tidspunkt. Jeg vil virkelig godt spise kartofler med brun sovs og karamellerer. Skal vi på restaurant i aften? Og mors restaurant med stikflæsk og basilikumsovs og tarteletter. Den er stejl. Det lyder snart ikke mere, det er hårdt det her. Det er ikke bare hårdt, det er grotesk. Se, hvad er det her, vi kommer op til? Se, det er en udkigspost. Hvor er det sygt? Hvor er det crazy daisy det her? Nej. Wow. Det her. Det er jo for sygt, men det der, det er endnu mere sygt. Nu begynder den altså virkelig at se nasty ud. Det sygeste jeg nok nogensinde har prøvet. You'll never catch me, coppers. Har du ikke en sprittusk i tasken? Nej, det tror jeg ikke, du har. Ej, vi skulle have skrevet Palluk og Momme. Øv, please. Vi fandt en kuglepind. Vi burde faktisk have lavet vores egen klistermærke, vi bare lige kunne smække på. Ja, nej. Ej, det gider jeg ikke. Panelsnegl, venner. Jeg elsker det. Vi startede helt dernede i byen, venner. Overvej et lille busset er dernede. Gik hele vejen hen og her langs klippevæggene, og så nu op ad her. Det her, der går 90 grader op. Prøv at se her, sådan jeg sidder. Min arm, den har jeg også her inde iblandt, fordi jeg skal ikke sætte falde ned, når jeg sidder sådan her. Og mine sko, de er vist også bare døde, kan vi godt sige. Men de er billigere end døden. Det har de. Er du tæt på? Nu kommer vi snart deroppe, hvor man ikke kan se noget overhovedet. Okay, ses bare. Ses bare. Hvor er det næste det her? Næste. Hvor er det fedt det her? Hvor er det fedt? Hvor er det fedt, mand? Det kunne være fedt, hvis de lige kom med en eller anden tidsplan for, hvornår man var på toppen. Ingen idé om, hvornår vi er der. Men det begynder at blive højt. Føj. Rød i hovedet. Måske en lille smule. Det er en død mus. Ja, der er en død mus lige på trappen. Føj for satan. Tag den i halen og svink den ud over. Det der, det er en himmelmus. Det er grotesk at få den her op, og ja, det er om nogen himmelmus. På i markeds plads, hvor jeg før det med at spille, stod jeg træt op bag i koldscenen og slappet af. Rip. 7-9-13 for det bliver også. Ja, 7-9-13. Og i dag, der mener vi det virkelig. Føj. Der er ikke meget udsigt herfra, selvom det er en udkigspost. Så vi skal bare videre. Man får helt lyst til at hoppe i vandet.
Det var faktisk dejligt. Altså, jeg ved ikke, om jeg vil sige, det var dumt, men hvis du synes, det var dejligt. Overvej lige tilbage i 2. verdenskrig, så det her, det var udkigsposten ud over havet, så man kunne se, når fjenderen de kom. Og igen, der er ikke så meget udkigspost over det. Hvor er det vildt, det her. Som I kan se, der har virkelig også regnet meget. Der er dejligt køligt. Det er en virkelig flot udsigt. Ja. Wow. Please, sig det ikke, at det langt tilbage. Vi skal op ad den her sti. Fedt at få i dig. Det er godt nok lidt vildere end forventet, det her. I believe I can fly. Og man skal heller ikke udfordre skæbnen. Man kan sige, at vi har aldrig været tættere på toppen. Det er virkelig også demotiverende, at vi ikke kan se, hvor toppen er. Og hvorfor vender trappetrinene sådan her? Det er noget gammel lort af, hvad det er. Hvor er det velfortjent? Nej, det er toppen, det der op. Det er jeg rimelig sikker på, det er. Jeg kan huske den her fra billeder. Åh, det håber jeg virkelig, det er. Hey, den er der! Hey! Det er lige der! Nej! Åh, det er vildt, mand! Momme! Det er der, toppen! Fuck, det er sygt! 6 timer senere, 4.000 skridt og 2 km vandring gennem en skov. Okay. Fuck, det er vildt! Det er så klamt, det der, ikke? Der er lugt om end. Endelig! Toppen! Ja tak! Åh, hvor er jeg glad, venner! Jeg er rigtig glad! Ved du hvad, det er fucking vand. Jeg går oven i det. Er det der en, det er klamt? Ej, det er virkelig ulækkert. Det er virkelig næst. Jeg ved ikke, om man godt kan overhovedet det sådan noget. Folk, der stinker, det er så næst. Var det så meget det? Altså, er der ikke andet hop? Jeg vil sige, der er jo ikke lige fra en god udsigt i dag. Og hvis vi tænkte, trappen den var slem, så havde vi ingen idé om, hvad der ventede os på vej ned igen. Ej, hvad sker der? Okay, det der, det er bare ikke vejen tilbage. Og så hele vejen hen over bjerget der. Det tror jeg, det er. Så begynder jeg at tude. Jeg troede, det var en vandresti, ligesom man kendte det i Polen. En stor, fed grusvej ned ad bjerget, de lige havde ud, de havde anlagt. Jeg er så træt. Har du spist alle kanelsneglene? Det er seriøst ikke i orden. Der er 340 gram i sådan en, så er det 170 gram til dig og 170 gram til mig. Du får lov at bære tasten ned. Ej, jeg har brugt den hele vejen herop. Jamen, du har så også et alt, der er i den. Ja, og lad os så komme ned. Det må være nisserne. Iu, der er glat her! Jeg ved ikke, om det her ikke kan lade sig gøre. Jeg skøjter rundt. Selvfølgelig bare lige derned, og så... Vi skynder os derned. Tager vi den her vej? Ja, det gør vi. 100, vi skal også se den her vej. Vi skal opleve det hele. Vi pakker jer væk, venner, for i så fald, vi skulle risikere at falde. Så vil jeg ad og mane med at gøre mok, i og med, at vi lige har købt det her nye kamera her. Det koster, ja, plus 25.000, så... Ja, og hvem smadrede det sidste også? 10 nu stille. Det var da utroligt, så træls det er. Det er virkelig en glidebane ud over det sædvanlige, det her. Det er rent skær hundelort, venner. Iu, bum. Hun er sygt. Føj, der skal man ikke falde. Ej, det er sygt. Føj, hvor er det sygt. Mamma, nu passer du sandheden på. De her sko her, det kan jeg ikke. Hold kæft, jeg kommer til at glide. Skøj dig rundt. Altså. Altså, hvad fanden er vi har begivet os ud i? Undskyld mig. Det her, det er jo sygt. Min sko. Det er også unormalt at gå hop i vort fører. Ej. Min fødder også bare ved at være så øm. Det må være højere, vi skal til. Den anden tror jeg, den er død. Lad os ud. Før eller siden, så er der sgu en, der siger... Whip! Gå forsigtigt, min ven. Ej, der blæser! Fuck, det er sygt. Der er en snor der. Åh, det går langt ned der. Det burde jo kun blive nemmere og nemmere. Fik vi sagt, der er 4 timer ned. Vi skøjter rundt de her ræb, de er så glatte. Vi tager 2 skridt ad gangen, og vi har sindssygt travlt med samtidig. Når man har travlt, men det er risikofyldt, så skal man sgu bare tage sig den tid, det tager. Der går den lige ned. Ej. Så jeg starter, og så roller du den lige stille og roligt. Det er sjældent, jeg er presset, men i dag, der er jeg sgu lige lidt presset. Man får sgu da også træne armene, må jeg sige. Ej, der er vist ikke dem, jeg ikke får trænet i dag. Jeg tror, vi kører numsetaktik for mig, ja. Kære Gud. Hvis det bare havde været tørt. Men hvorfor, altså, hvorfor er det også, der skal være så glat? Jeg føler også godt nok lidt som Pelle alene i verden lige nu. Og jeg har også. Åh, ja, men os to. Ja. Stadig det værste for mig, det var den hund, der gød. Ej, prøv lige at se. Det er der, vi kommer fra. Jamen, det her, det er det vildeste nogensinde. Jeg tror heller ikke, vi kommer til at overgå det her nogensinde på kanalen. Så smid lige like. Det her, det er max for, at Pelle og jeg, vi kan præstere. Nå, numsetid igen. Hvis det her reb lige pludselig springer, så giver jeg en eller anden trykker. Eller så får jeg selv en trykker. Undskyld mor, vi gør ikke det her igen. Crazy daisy, siger jeg bare. Og ikke der, hvor man fester. Det begynder at regne nu. Altså, jeg kunne seriøst give mig til at græde.
og det toget der, det forsvinder aldrig. Jeg fatter ikke, så meget tog var det ikke vej op. Der er fuldstændig toget til. Man kan ikke se noget som helst. Og det bliver bare ved med at være smat. Prøv at se. Altså, det her, det er det smukkeste, jeg nogensinde har set. Ikke kun fordi skyerne er på vej væk, men også på grund af landskabet. Fænomenalt. Men det er jo ikke det, vi skal snakke om. Vi skal snakke om, at vi skal til ned ad det her nu. Det bliver ulydeligt det her, det bliver sat forfærdeligt. Nej. Jo, vi skal ned over der, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Og byen er dernede, der hvor vores bil holder. Mamma, vi skal skynde os. Ja, nu skynder vi. Det er ingen løgn. Få faktisk det kamera der væk. Mine ben, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Jeg ved ikke lige, hvordan nu dele mit nogensinde bliver ren igen. Sygt! Sygt! Hvad så? Hold kæft, jeg kan ikke mere nu. Ej, man skal ikke engang grine af det. Kan vi godt snart komme ned til den bil? Ja, det kan vi godt. Vi har lige akkurat ramt flad vej. Vi skal skynde os. Kom, vi skal virkelig skynde os. Paddukan er ved at blive sur nu. Ja. Det har også været en lidt lang dag det her. Det er ikke noget at spise. Vi opdaterer, når vi rammer bilen. Ja, nu er vi så ved at ramme ind i et andet problem, og det er solen. Der er sgu nødt til at blive mørkt. Føj for den leve. Men på en eller anden måde, så er jeg faktisk glad for, at vi tog den her vej ned. Fordi det er det smukkeste landskab, jeg nogensinde har set. Det er totalt jungle, eller ligesom Jurassic Park. Det er så også her, den er filmet, så det giver god nok mening. Det går, ja selvfølgelig går vi. Vi går. Det går. Jamen, jeg er så tørstig, venner. Vi har ikke haft noget at drikke i de sidste par timer. Og mad. Jeg bliver rasende. Jeg får helt lyst til at løbe. Det kan jeg godt love jer for. Kom nu den bil. Hey, kan I se solen derude? Den begynder at blive lidt for orange til mig. Nu har vi efterhånden også været drivende svåret af sved og regn de sidste 9 timer. Så jeg havde altså absolut godt love jer for. Det begynder om nogen at skave op her i iskuglerne. Det er ikke rart for nogen venner, når man går i drivvåde bukser, der er helt mudret til. Så begynder det sgu at skave. We made it. Og der er 5 minutter imellem, om solen helt forsvinder nu eller ej. Det er perfekt timing det her. Det er sjældent, jeg har været så glad for at se en bil. Altså, der har også regnet meget hernede. Så kan jeg da godt forstå, at det var så slemt. Vi troede kun, det var oppe i bjergene. Nu skal vi så bare finde nøglerne. Ja, dem har vi fået. Hvad fanden er det, der det er powermanen. Jeg ved ikke, hvad det er. Boom. Ser vi godt ud, eller hvad? Ej, hvor er jeg sulten, det er helt vildt. Men we made it, og det her, det var ikke for sjov. Inden vi gik derop, så havde vi sat os lidt ind i det, og synes det var en meget sjov idé og sådan noget. Men man må bare sige, der er nok en grund til, det er ulovligt. Det er ikke noget, man skal gøre, det er ikke for sjov, det her. Jeg har skruet op. Det er det eneste, jeg kan tænke på, efter jamen, jeg er for dårligt. Det er at spise og drikke, venner. Jamen, vi skal virkelig ud og have noget mad nu. Noget ny energi. Ja. Men husk at smide et kæmpe stort subscribe og et like på den her video, hvis I kunne lide den. Skriv ned i kommentarfeltet, hvis I kender nogle andre sindssyge ruter. Selvom vi skal lige sunde os i et år. Jeg vil sige, det her det er det sygeste, vi nogensinde har gjort, og det er også det sygeste, vi nogensinde kommer til at gøre. Vi kommer aldrig nogensinde til at gøre sådan noget her igen. Det er... Det var dumt. Men stadig, we did it. Og ellers så er der vist ikke så meget andet at sige. Jamen, vi ses bare i vores næste video. Adios.